Hej og velkommen til Rasmus' køkken endnu en gang. I dag der skal vi lave en smoothie, fordi det er en af de retter jeg holder allermest af, og det er da hurtigt og nemt at lave. Til det så skal man bruge en blender, og så ingredienser af hvad man nu end synes der skal i. Jeg har valgt at lave min speciale, og til det kan man starte med at skære noget rullepølse i små skiver. Det er ret vigtigt, at de er i sådan nogle strimler her, ellers så giver det ikke den rigtige smag, som vi søger. Og så skal det så ned i blenderen. Det giver ligesom en god bund. Og så, for det ikke bliver helt tørt, så tager man en smule øl. Eller ned oveni, det giver ligesom sådan lidt en kryddersmag. Og så havregryn, fordi det giver sådan lidt mere fast substans. Og så midter det også lidt. Det giver nogle fibre. Og hvis der er havregryn, skal der naturligvis også være rosiner i. Så det skal også i. Så. Og så er det en god idé, hvis man samler det og får noget spegepølse i. Der skal bare lige sådan et par skiver i, så smager det ekstra godt. Og så noget mælk naturligvis. Det behøver ikke være særlig meget, det er bare sådan en lille skvis. Og så for at give noget frisk smag, så har vi forskellige frugtformer her blandt noget juice. Ja, det må der godt komme en del af i, fordi det giver en masse vitaminer, som vi har brug for her om sommeren. Og så skal der noget remoulade i. Det smager nemlig godt. Nu begynder der lige noget, men vi er langt fra færdige. Der skal krydret kalkunbryst i. Vi når så godt med det ene. Jeg skal spise det andet senere. Og så en banan. Smoothie og frugt i. Det gik ikke særlig godt. Det kan bedre. Der skal gerne sådan en hel banan i her. Det er vigtigt, at stykkerne de er lige store. Vi kan se her. At det er de. Fordi at ellers så får det så begynder det at klumpe. Og det er ikke godt. Der skal gerne sådan en hel banan i, fordi at der er igen en masse sunde ting i. Og det tæller som en af de 6 frugter, du skal have hver dag. Så skal der være noget tacosauce i. Til det skal man bruge ske. Og det jeg har her. Det behøver ikke være særlig meget, det er bare lige for sådan en lille smag af fremmede lande. Og så noget tomat. Jeg har valgt de små her, fordi de er små, og det kan jeg godt lide. Og sådan der. Ned med det. Og så er vi ved at være færdige. Det eneste vi mangler, det er bare noget æblegelé. Det er en skrøne, at folk tror, at der skal meget frugt i en smoothie, fordi det behøver der virkelig ikke være. Man kan lave smoothie ud af alt fra køkkenet. Og hvis du bare ved, hvordan du skal gøre, så kan du sagtens få en velsmagende lille mellemret ud af hvad du nu end har liggende i din køkken. Så skal det blendes. Så er vi så klar til at blende, og ja, så kan vi se, hvordan det foregår. Så det behøver ikke være specielt fint, fordi at hvis det er lidt groft i det, så virker det hele sådan.
Og så tager man sådan et glas, der er masser af sommer over det her glas her. Ligesom der er over min smoothie. Og så vil jeg lige gå ind og hente min ven Mikkel, som skal ind og smage på det. Han kommer lige om 2 sekunder. Så ja, så skal det bare hældes op. Det er en god idé lige at holde ind over håndvasken, så man er sikker på, at man ikke spilder. Og så er den klar til at nydes. Ja, og nu har jeg fået min ven Mikkel ind hos mig, og nu vil han gerne smage min smoothie og fortælle, hvad han synes om. Så overgiver jeg bolden til Mikkel. Den lugter af helvede. Jamen, den smager jo godt, ikke? Den smager godt. Prøv at se på konsistensen. Kan man se det? Ja, den ser lækker ud. Prøv at fylde noget i det. Det ser rigtig lækker ud. Det ligner efter en tømmermand, gør det ikke? Nå, det er faktisk godt til tømmermænd. Det tager det værste af det. Det gør det faktisk. Jeg har selv prøvet den mange gange. Eller, jeg er den første. Og jeg er enormt tømmermænd lige nu, så jeg må hellere prøve at tage den her lækre slurk af. Vi havde sidste skoledag i går, så han blev lidt fuld. Så... Jeg kan næsten ikke få mig selv til at gøre det. Drik noget mere. Prøv at tage en lille tår mere. Det hjælper virkelig på tømmermændene. Du må godt stoppe igen. Ja, vi ved godt, du er tømmermænd, så det er ikke naturligt. Det har jeg fortalt seerne. Jeg smager det hæsligt. Nå. Som I kan se, så er man ikke helt vild med den. Så vi mangler jo en bedømmelse. Vi mangler en bedømmelse. Hvad vil du sige til den? Det giver et fucking 2-tal. Kun 2? Ja. Nå, okay. Så han sagde til mig tidligere, at han synes, det smager godt. Han prøvede lige nød lige en sammen tidligere. Så ja, farvel.